Velkommen til Skolenews. Jeg tager jer med gennem oplysningstiden. Lad os se at komme i gang. Jeg stiller nu om til Benny. Hej. Jeg fortæller jer om, hvad der skete i oplysningstiden. Jeg står her med en mand, der hedder John Locke, som er en kendt filosof i oplysningstiden. Han opfandt noget med en tavle. Ja, det er rigtigt, Benny Hume. Det er det, jeg kalder for den rene tavle. Det er det samme som din hukommelse. Den bliver skabt, når du er født. Og så senere hen i livet, så bliver der skrevet alt muligt ting på. Det kan være minder, eller så noget, der er værd at huske, hvilket ikke er minderne. Altså det, jeg fortæller dig om, der er værd at huske, det er for eksempel, hvis du nu stikker din hånd på en varm kogeplade, og så at du trækker hånden væk, fordi den er varm, og så brænder dig. Au, au, au. Altså, så bliver det skrevet på din tavle, at du ikke skal røre ved en varm kogeplade igen. Fordi så ved du vil brænde dig, og det vil være irriterende. Sådan kan det ske med alle mulige ting. Og det er jo ligesom det samme som hukommelse. Det bliver jo skrevet ned i hukommelsen eller gemt i din hjerne, som man kalder det. Det der er sket. Og det er jo ligesom det samme som hukommelse. Det bliver jo skrevet ned i hukommelsen eller gemt i din hjerne, som man kalder det. Det der er sket. Tak for det, Benny, men vi er ikke færdige med interviewet endnu. Jeg stiller nu om til Benny igen, som står sammen med Heinz Harvey. Hej. Jeg står her med Heinz Harvey, som vil fortælle om det grundlæggende, der skete i oplysningstiden. Nej. Det grundlæggende, der skete i oplysningstiden, det var, at man begyndte at stille spørgsmål til en masse ting. For eksempel om det, der stod i Bibelen, var sandt. Om det præsterne sagde, var sandt. Og fordi kongen han var Guds stedfortræder, fik han mindre magt. Det blev han ikke så glad for. Og det var også i oplysningstiden, vi fik ytringsfrihed, religionsfrihed og trykkefrihed, som vi har haft stor glæde af senere. Tak for det, Benny. Jeg stiller om til Benny igen nu, hvor han står sammen med George Berkeley. Hej. Jeg står her med George Berkeley, som fortæller om lidt af det, hvorfor oplysningstiden førte til oprør. Oplysningstiden førte til oprør på grund af, at bønderne begyndte at finde ud af, alt det, eller filosoferne begyndte at finde ud af, at alt det kirken sagde ikke var sandt. Det stod i Bibelen var heller ikke sandt. Og nu hvor alt det ikke var sandt, så kunne det faktisk passe, at kongen ikke var Guds stedfortræder. Så bønderne begyndte at få mere magt, nu hvor kongen og kirken havde mindre magt. Det var nyhederne for denne gang. Tak fordi I så med og på gensyn. Vi sender næste gang i morgen kl. 20.